Vi er Tritter Media, og i 2019 fulgte vi vikingernes fodspor i Grønland for at filme til vores virtual reality udstilling De Forsvundne Nordboere. Vi skal ud til Vølvens Grav, som er 13 km væk, god distance og tilbage igen. Det er den lokation, der er længst væk. Så det bliver en rigtig spændende tur. Alting er pakket. Vi siger farvel til Narsaq. Kommer måske tilbage igen. Alt afhængig af, hvor vejret tager os ind, og hvad kaptajnen beslutter. Så vi må håbe på, at det hele går godt. Så er vi ankommet til Qaqortoq, by der er tre gange større end Narsaq. Her er vores guide, Ali Bak, lige taget imod os i havnen og inviteret os ind på hans kontor, hvor vi så vil planlægge vores tur. Han fortalte, at der til at starte med var der 50% chance for, at det ville regne. Hvis så faldt, så var det mindste regn, kan vi jo slet ikke optage noget. Vores kaptajn har talt med en af de lokale, og han meddeler, at det nok ikke kommer til at regne. Vi går på båden nu. Så den her hund, den hopper lige op i bilen. So from here we walk? Yep. All right, let's do this. That's how it sounds. Okay. Lad være at falde lige, Peter. I love how the dog is always just waiting. Ali Bak, vores guide, har spottet, der er sne op på bjergene. Her til venstre. Det kan betyde, at det dårlige vejr måske rykker ind over og kan spolere alle vores chancer for at optage. Nå, hunden har fulgt os i 10 km, og nu valgte at lige pludselig blive tilbage. Muligvis på grund af, at der er noget et får deroppe, og den er sulten. Muligvis fordi, at vi skal igennem de her bjerge nu. Men i hvert fald står den dernede og kigger på os nu. Det er lidt sørgeligt.
Okay, så vi har optaget vores første lokation. Skal til at tage næste spot her. Og det er altid lige rart at have det lille stille øjeblik. Man skal finde et gemmested, som kan være lidt svært på Grønland, når man skal optage 360 grader. Men det er gjort nu. Lokation 3. Vølven Skrav. Anden lokation. Front. Så fik vi optaget med ned og næppe. Regnen nåede lige at fange os med den kolde vind. Nu skal vi så begive os 13 km tilbage igen. Eller 18 km, hvis man tæller, at vi faktisk går op og ned af bjergene. Puha, vi nåede knap nok for vores frokostpause. Men det vigtigste er, at vi fik optagelsen i hus på første forsøg. Eneste forsøg. Og nu skal vi bare håbe, at vi overlever turen tilbage, og måske finder en hund på vejen. Hvornår var sidste gang, du tog den her tur? Hvad? Er det første gang, du er? Er det rigtigt? Nå, jeg troede, du havde taget den før. Jeg troede, du havde været her før. Abba! Så lang tid der. It's kind of magic. Får lige åbne det. Anger klaret! Bye-bye, Abba. The Raven? Wasn't it some kind of eagle? Whoa! That one everyone felt. Kilometer. To næste gang. Yep.